Gustav. Hej. Jeg tænkte på, er du ved at være klar til at kunne tale? Ja, det føler jeg virkelig. Ja, godt. Jeg tænker, jeg går ned til de andre, og så ses vi bare om lidt. Okay, det er helt fint. Jeg laver lige en ekstra kop kaffe, ikke? Det er i orden. Super, tak. Skal jeg være 25? Perfekt. Ellers andet? Nej, tak. Super, god aften. I lige måde. Off deep inside of me, I can hardly move, I can barely breathe near your features. The trouble is, it's just so obvious. I still see all the lines of surgery remnants where you cut away, left your flaws behind in the ether. Face of puzzle pieces that don't fit together. Det var så min historie. Gustav, tak fordi at du gad at dele den her historie med os alle sammen. Det kræver rigtig meget mod, og det er rigtig flot. Føler du ikke også bare, at du er blevet lettet efter at komme ud med din historie? Jeg føler stadig, at jeg har de her tanker omkring det. Det kan jeg også godt forstå, Gustav. Og jeg tror også, at der går lang tid, før sådan nogle tanker de forsvinder. Men hvis jeg skal være helt ærlig, så tror jeg ikke, du er den eneste, der har det sådan.